Ej, Jeg er allerede Martin. ved at vælte. Lige begyndt at køre, jeg er allerede ved at vælte. Ja, fedt. Chris, jeg er væltet. Go! Martin! What? One eternity later. Har du ikke, hvad hedder det, sådan noget active suspension på den her, Martin? Nej, men jeg fortryder valget af truck. Det gør jeg også, du har gjort. Hold kæft. Du er ved at vælge på en vej, der kører lige ud, Martin. Jeg kan sgu da ikke køre derop. Hvorfor? Okay, kom så. Kom så. Ja, godt, Chris. Og så lige stille og roligt, mens ud på den her meget, meget skrå vej. Hold kæft, vi har ikke engang kørt 10 meter, mand. Jeg kan ikke vinde, Chris. Hvad fanden? Kan du hive i mig sådan lidt stille? Ja, jeg prøver. Ja. Du har da ikke AVD på den der, har du? Prøv lige, vent lidt. Har du difflock på? Ej, men det tror jeg lige, men det er fordi, det kan jeg kun i low gear. Men det sætter jeg lige på nu. Og kan du lige om at støtte mig, eller hvad? Ja, det tænker jeg faktisk lige at gøre. For det her store lokum, vent her. Den drejer jo fandme som en lastbil. Nå ja. Go. Jeg sagde go. Ja, jeg arbejder på det. Primær. Som om jeg sidder fast. Ja, Det her, det kommer til at tage sådan en Martin og Lindholm lang tid. jeg kan godt fornemme det. Kan du ikke windstage til et eller andet, Martin? Det er de træer, der er foran dig. Jeg er i gang med at hente en bil. Jeg kan vælte træerne. Hvad hvis jeg nu bakker en lille smule? Nej, jeg kan vente mig til dig nu. Sådan! Skal jeg sgu ikke skubbe mig ud over din satan? Det er godt nok noget af en udfordring, vi har lavet her, Martin. Det bliver en lang tur. Skal vi holde i hånden hele vejen op, Martin? Ja, det tror jeg. Kan vi det? Jeg tror, du bliver nødt til at slippe mig nu. Ja, jeg slipper dig. Nej. Giv gas. Martin, du er meget skæv. Du er meget skæv. Jeg kan godt mærke det. Jeg skal lige bakke lidt. Ja, det tror jeg er en god idé. Kan du komme for... Kæft, hvad er det også for et moment, den har, den lastbil der? Den er helt vanvittig, jo. Chris, det kan jeg ikke, det der. Shit. Chris, red mig. Red mig, Chris. Hvem er vi har brug for hjælp? Ej, begge to får for hjælp nu. Jamen, jeg holder lidt Martin lige nu. Nå, jeg kommer. Jeg er nok lidt langt væk fra, tror jeg. Kan du skubbe mig mere, Chris? Jeg kan ikke skubbe dig mere, Martin. Skub, Chris. Nej. Chris. Jeg satte den i high gear, det skulle jeg ikke have gjort. Hvor er I henne? Kan du komme på den anden side af mig, så jeg kan vinde dig? Jeg prøver. Hvis du så kan køre op på klippen, så kan du holde mig.
mig, Chris. Hold mig som en af dine piger, Chris. Nej, det var faktisk det, jeg sad og tænkte. Som en af dine franske piger. Det var lige nøjagtigt, det er en sætning, jeg tænkte på. Var det rigtigt? Ja. Og det er ikke engang rigtigt, fordi han siger, tegn mig. Ja. Ej, det er hende, der gør det. Ja, hun siger, tegn mig. Så, nu bliver det godt. Og så bagefter så er hun bare sådan fucking cunt. Jeg fryser. Jeg kan ikke svømme. Du bliver nødt til at selv at svømme, din fuck. Ja. Ui. Hvad sker der for det moment der? Jeg ved det ikke. Det er nu, du skal holde mig, Chris. Jeg holder dig, Martin. Hold mig som en ukrainsk pige. Øj, jeg skal lige pakke cargo. Det kan jeg ikke. Nej, Chris, hold mig. Nej, nej. No, God! No, God, please, no! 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 Don't! Hold kæft, det lyder som om I hygger jer. Ja, det ved jeg sgu ikke, om vi gør. Prima, har du en kran med til logging? Nej, jeg er i gang med at hente en bil stadigvæk. Speed boost! Gør vi så det her nemmest? Det er måske nemmest at flytte den store kasse først. Jeg skulle lige til at sige, jeg tror, du skal flytte den anden først. Skal jeg også komme forbi, når jeg er færdig med den her, der er i styr på den med Chris' Det finder vi ud af. truck? Det kan du vente med at få et svar. Ja. Jeg har lige lidt vej med den. Chris. Jeg blev også lige lidt nervøs der. Det er fint, du lige væltede den der også. Kan du eventuelt trække den op på... Nej, jeg vil jo egentlig gerne køre hen over stenen, det virker lidt mere stabilt. Jeg tror, jeg kører op og henter nogle medium logs, så går jeg bare lige over og leverer dem, imens I lige laver det der. Det gør du fandme ikke. Det er bare fordi det hele er så fucking ustabilt her. Nu er du fat i mig. Hej! Ja. Ups. Ej, for helvede! Nope. Det er som om den rykker sig ikke sådan helt vildt, faktisk. Den rykker sig faktisk ikke. Day 2, day 3, day 4. Speed boost! Jamen, det er bare fordi, jeg bare vil prøve. Det er selvfølgelig også lidt snyd, det er rigtigt. Magic. One eternity later. Vi skal ikke op her eller noget, vel? Øjeblik. Nej, vi skal bare fortsætte. Oh my god! Situation, vi kunne komme i. Jeg tror... Øjeblik. Du kommer det samme sted hen hver gang, Martin. Hold nu kæft. Det er fordi, min forhjul ikke rører jorden. Altså, jeg vil helt klart gå ind og sælge den fucking lastbil der igen. Den er ubrugelig. Emotional damage! Ej, den har faktisk været rigtig god i lang tid. Okay. Men Har ikke det- så meget her. Nej. Martin. Jeg bruger dig ligesom... Ja, det kan jeg se. Ja, godt. Her er der stabilt.
Ja, men spørgsmålet er, om vi skal tage chancen, eller du bare skal hamre afsted. Kør. Kom så. Kør. Jeg tror måske, jeg er fat i det et forkert sted. Jeg tror, du har ret. Øjeblik. Skal jeg fat i det længere oppe? Er det så der? Den slap. Ah! Så der. Er det ikke samme sted? Ja, vi prøver. Kom så, lidt mere. Kom så, Martin. Kom så, lidt mere. Ja, kom nu, lidt mere. Ja, det er det næsten. Kom nu, Martin. Kom så. Ja! Yes! Hell yeah! Nej, det er det kraftede med mig. Det var en genvej. Det endte så bare med at blive en omvej. Nej, jo. Det her, det ser sjovt ud for din lastbil, Martin. Jamen, den er ret god i vand, faktisk. Deja vu, I've just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Jeg lige finde et godt sted, hvor vi kan komme ind. That's what she said. Der lige. Hvis du vil køre ind. Mellem de der bikuber, eller hvad fanden det er. Ja. Det er nok ikke bikuber. Jeg kan ikke rigtigt. Det er som om, jeg slet ikke har noget traction på min forhjul. Nå! Mærkeligt, du siger det. Så jeg kan ikke rigtig dreje ret godt. Martin. Ja. Det gør du simpelthen ikke mod mig, det der. Der er lige 3 i vejen. Øjeblik. Det var meget nemmere at gå udenom. Det kan jeg godt style lidt her, Martin. Pas på, ikke? Jeg har dig. Gotcha, bro. Vi klarer det, Chris. Ja, Vi er der. så tæt på, du. Pas Fuld på, gas. pas på med at sige det der. No. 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 Hell no. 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 I refuse. No. No. Vi gjorde det! Og hvis jeg ikke havde været der, Martin, så var du væltet 1 meter fra. Hold kæft, mand. Let's never do this again. Ja, nu kommer vi, så finder vi lige ud af, hvad den næste mission skal være. Tak for hjælpen, Chris. This right here is my favorite thing ever in the history of forever. I think about this every day. I think about this all night long. I stay awake, not sleeping, because I'm thinking about this.